Kirsten er så meget hej. Lige, fordi teaters logo er jo den glade. Ja. Ja. Og scenen står der ej blot til lyst. Så nogle gange bliver man altså også lige nødt til at høre, der fandt jeg jo fejl, på hvad at naren kan finde på at sige. Man ved aldrig. Det er vigtigt at huske, at I bor i et kongerige, så alle de love, der galt for 700 år siden, de gælder stadig. For vi er det samme kongerige. Ah. Så det går meget godt. Det er bare sådan her. En nars tale kan jo være... Det er også det. Det kan jo være lidt af værd. Nu får vi se, hvad han har at sige. Så lader jeg naren tage ordet til Luske på første tors. Klokkerne så slag, for demonstrations i dag har kun en værdi. Hvis det kan lave ballade og kan give medier og plade noget væskesag. Hvorimod hvis man laver en demonstration mod det kontantløse samfund, så kan vi i bund og grund godt se, at det er vi rigtig mange, der synes er for ringe, men det er sagt, at medierne slet ikke bringer. Men det er også, der burde være alarmklokker, der ringer, lige så snart, at der er nogen, der gerne vil vores kongerigs mønt, så omringer. Fordi den danske mønt er over 1000 år gammel, ligesom vores kongerig. Så er det virkelig Danmark, der skal stå øverst på den skamme, når man sådan lige til at teste et kontaktløst samfund. Det kan alle vel godt at se alle tosset i bund og grund. Altså, det giver jo også vækst, når vi har mønter. De ligger jo der i lommen på tosset og hul, så det ikke pynter, og så må vi købe noget nyt. Ikke sandt? Det kan det jo godt lide. Men det kontantløse samfund binder også den fattige i sin fattigdom. En hjemløs kan ikke gå rundt i 10-15 år og samle flasker eller sælge sin avis, for at samle lidt sammen, for naturligvis at have råd til indskuddet i bo, hvor han i fred og ro kan rette op, måske få et job og ikke længere være samfundsbundet. Nej, uden mønter et skrig er den hjemløses opsparing helt til krig. Fordi alt hvad en hjemløs har i forvejen, det er jo en opsparing. Og en hjemløs må ikke have nogen formue. Den skal han eller hun allerførst bruge, ellers er der ikke adgang til et spisekøkken og fælles sovesal eller varmestue. Men det er jo ikke lige, at vi alle sammen har lyst til at ruge, vel? Så skal børnene virkelig til at undvære deres varekris. Det får de for nogle banker og deres ågefyr. Vi må alle sammen støtte op om de unger, fordi når børn vil bevare kontanter, så burde fædre og mødre, onkler og tanter selvfølgelig hjælpe til med at støtte. Hvad skal vende til fastelavnskud i deres rasselbøde? Bevare kontanter, ellers så er det jo bare banditter i habiter, der er de største røver bander. Hørt. Har vi jo heldigvis endnu. Så tag livet med et smil i den helt store stil. Du gør alligevel ikke få den som app på din mobil. Men du kan bare æppe efter alle positive kræfter, man bestemmer selv, når man hæfter sig i. Og hvis frygtens mange tanker mest af medieskabte ranker, så sluk for kassen og tænde dit lys, så kan det være, at du finder nye venner og veninder i den verden, der før du gav dig lys. Kom! Så vil jeg svæge med en lille sød vise, fordi jeg har altid skrevet hele mit liv. Og jeg har også altid fyldt med min alder. En gang var jeg børnevagt, og 71, så var det børnevagtssang, så var det ungdomsrock. Jeg lavede ikke noget som voksen eller alle mulige andre ting. Men så går ens børn jo hen og får børn, og så bliver man bedsteforældre. Altså, det er sådan noget, man kan skrive om. Børnebørn i livet er prikket over i'et, og det er ganske givet meningen med dem. Helt det liv for den rene, med mange sikkert mene, at der hvor man kan ane, at genet bryder frem. Du har sat dit præg på din værste træ. Hvad
når børnebørne hænger der rundt om dig og ler. Så var det hele livet der, ja hele livet der. Ba-da-ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba. Herlighed går op og ned, nogen kommer, noget skred, men du kan altid regne med børnenes kærlighed. Du skal bare give dig tid i overskud og ekstra flid, så er det ikke noget slid, få det hele med. Du har sat dit præg på dit eget stamtræ, når børnebørnene leger der rundt om dig. Oh. Så er det hele livet værd, ja. Ja, det hele livet er, hele livet er. Så tag og nyd det, tag og byd det, det allerbedste du kan give. Du får kræfter, hæber efter, barnebarnets energi. Ja, så var hele livet værd, ja, hele livet værd. Så var det hele livet værd, ja, hele livet. Menneske, det regner med. Og husk, jeg kunne ikke være narret, hvis det ikke var fordi, der var en gammel kongelov, som gør, at man kan ikke afskaffe en narret og alle mulige andre ting til kongehusets pyramide, så længe toppen er bevaret. Men tak til de her unger, der lige startede med.